Hvorfor maler jeg masker? Historisk set er masken blevet brugt i de fleste kulturer. De fleste masker ser man den ydre maske som symbol på menneskehedens glade masker, groteske masker, teatermasker, livsmasker, dødsmasker, og så alle de andre indre masker, vi går rundt med. Jeg har valgt at male den indre mask, gå bag om den ydre genkendelighed. Farverne. Som udgangspunkt bruger jeg hele klaveret fra den dybe bas til den høje diskant, fordi det dækker hele sindets område. Det normale mennesker er hverken ked af det eller glade hele tiden. Vi bevæger os igennem livet på hele skalaen. Derfor er det så fantastisk spændende for mig at male menneskets bag masken. Jeg bruger ofte det, jeg kalder farveakkorder. For eksempel, hvis jeg maler en rød farveakkord, så lægger jeg flere røde farver ved siden af hinanden. Nogle er lyse, mørke, kolde, varme, orange, men summen af det hele er rød. Og det svarer til, at hvis man tager en guitar med 6 strenge og slår en akkord an, så får du en tone, en D eller en A, mål, hvad som helst. I til tilfælde i mit maleri får jeg en farvetone, en farveakkord. Hvorfor bliver jeg maler? Svaret er enkelt. Jeg er født til at være det. Hvorfor bliver jeg ekspressionist? Der svarer det samme. Jeg er født som ekspressionist. Hvornår startede jeg som en maler? Der er det korte svar, fra jeg kunne holde en blyant i hånden. Og en af mine barndomshistorier handler om, at jeg havde malet hele væggen på mit børneværelse. Og fremviste stolt til min mor, hvad jeg havde lavet. Det var absolut ikke noget succes, fordi jeg havde overmalet hele væggen. Men jeg var bare selv synes, det var fantastisk. Så